og velkommen til Eventyrsken. Jeg vil nu tage en kort tur med ind i Improens univers. Jeg har allerede forklaret deltagerne, at de har en historie med en masse små huller, vi skal have fyldt ud ved hjælp af kategorikort. Og dagens kategorikort er personer, sted, dyr og følelser. Rigtig god fornøjelse. Længe siden, et sted langt væk herfra, en lille pige, der havde mistet sin ballon. Som lille pige, hun besluttede sig for at gå ud og lede efter sin ballon. Og først så gik hun til højre, og så gik hun til venstre, og så hoppede hun, fordi der var en sten på vejen. Den lille pige var selvfølgelig utrolig. Så kan du hjælpe mig med at vise, hvordan pigen var? Det prøver jeg. Ja, pigen hun var selvfølgelig meget træt, fordi det var jo en sengetid, så... Jeg tror, de møder et dyr. Johan, vil du ikke komme og se, om der er et spændende dyr her? Kan du sætte lov til at bestemme? Den der, ja. Ja, kan du vise, hvordan sådan en gør, eller hvordan sådan en siger? Ja. Men pigen hun fik famlet sig frem i mørket og endte så det her sted, som... det vil du rigtig gerne hjælpe mig med at fortælle, hvad det er for et sted. Fortæl mig omkring stedet, hvad kan man finde? Det er et sted, der kan både være stort og småt. Dr. Who's TARDIS. Det kan være... På nogle tidspunkter er det grønt, og andre tidspunkter er det brunt. En skov. Ja. Nå. Men lige ude på den anden side af skoven, der stod der en... Ja. Sisse, vil du hjælpe mig med at finde ud af, hvad det er for en der? Det kan du tro. En, der spiller musik. Det var så ikke så heldigt. Nej, musik er det ikke. Nej, du fik sagt musik, det må man ikke. Nej. Vel? Så det var ikke så heldigt, så du kan lige få en anden en i stedet for. Nå, så slog vi musikerne lige. Så var der sådan en der stod i stedet for. Ja, en, der laver mad. Kok. Ja, der stod sådan en kok lige på den anden side af skoven.